Pas på med at gøre dit sprog for nørdet og for indviklet og for komplekst. Godt og rigtig hjertelig velkommen til dagens udsendelse. I dag vil jeg give dig hele 5 tips til, hvordan du kan lave let læselige blogs på din website, så du kan sikre, at du får mere trafik fra SEO og holde din bror længere på dit site. Klar straks. Kom i gang. Velkommen til The Morning Show. Business og marketing hacks uden filter. Din morgenfriske vært er Jakob Blæsbjerg. Rigtig hjertelig velkommen tilbage til udsendelsen af mit navn, det er Blæsbjerg. I dag der vil jeg give dig 5 tips til, hvordan du kan lave dine blogs sådan, så de holder din bror længere på dit site. Det er jo det handler om, det er jo, når folk de kommer ind på dit website, du har lavet en rigtig fin blog, og det her med at lave blogs til websitet, til sin webshop, er faktisk en af de ting, du skal have gjort, hvis du gerne vil rank højt på Google. Det handler om at svare på så mange spørgsmål som overhovedet muligt. Så her der får du altså 5 tips til, hvordan du kan komme bedre i gang med at lave de her blogs, og rent faktisk få dem gjort, så folk de bliver hængende. Det er lidt ikke rigtigt tip, men lige sådan kort, det giver næsten sig selv. Det handler om, at du selvfølgelig skal skrive til målgruppen, og det handler om, at du skal skrive det let tilgængeligt sprog, så folk har nemt, og de får lyst til at læse din blogindlæg, når de rammer dem. Det er jo selvfølgelig altafgørende. Tip nummer 1. Husk nu at dele din blogindlæg op i tydelige afsnit dernede. Og det kan godt være, at man sidder lidt og tænker, jamen folk de kan jo bare læse det, når de kommer ind på sitet, og jeg synes selv, det er en spændende tekst og sådan noget. Men faktum er bare, at hvis det er, at dit blogindlæg det ikke har tydelige afsnit, hvis det ikke er afsnitsopdelt, så bliver det meget, meget svært for folk at læse, hvad det her det går ud på. Husk at bruge nogle gode hoved- og underoverskrifter dernede af, ligesom for afsnittene delt op. Det er altså vigtigt, at dine afsnit ikke bliver for lange. Du føler simpelthen som bruger, når du kommer ind på et site, hvis det ikke rigtig er delt op i underafsnit dernede af, at du lidt møder sådan wall of text, og den her wall of text har du faktisk ikke lyst til at sidde og læse. Det er rigtig ærgerligt, hvis man har fået lavet rigtig fint blogindlæg, og man har gjort alt, hvad man kunne, og deler en masse spændende information. Hvis man lige glemmer at dele det op i afsnit, så husk nu at dele det op i afsnit. Det holder din bror væsentligt længere på sitet, og Google er også helt klar over det. Hvis dine afsnit de er for lange, så får du faktisk en lille negativ karakter i bogen for et for langt blogindlæg, for langt afsnit i dit blogindlæg, og det er der jo ikke nogen grund til. Så husk at dele din afsnit op. Tip nummer 2. Når nu du sidder og er i gang med at skrive din blogindlæg, så kan man jo nogle gange godt blive sådan lidt fristet til, når man sådan rigtig kommer i gang med at skrive, og at man måske laver sine sætninger for lange. Det er også en af de ting, du skal være meget opmærksom på, det er at husk nu at dele dine sætninger op. Du må ikke have sætninger, der er for lange, og hvornår er en sætning så for lang? Jamen det er den jo, hvis du ikke kan læse den op, uden at kan trække vejret. Det er sådan en god lille regel. Hvis du læser den højt for dig selv, og du er nødt til at lave en indånding, inden du kan læse videre, så er det i hvert fald tiden at begynde at overveje og prøve at få lavet sætningen om til 2 sætninger. Så kan det være, at du tænker, at man kan jo godt lave komma, en lille pause, og så kan man læse videre. Ja, det kan du godt. Men faktum er bare, at for lange sætninger, som står i din afsnit, de vil få negativ ranking for Google. Google kan ikke lide lange sætninger. Sådan er det bare. Og det kan dine brugere heller ikke. Det er også derfor, at Google ikke kan lide det. Det er udelukkende baseret på, hvordan en bruger læser en blog. Hvis linken af en sætning er for lang, jamen så bliver den meget svær at forstå. Det kan hurtigt blive et knudret sprog. Og så handler det altså om lige at få sat et punkt, som at lige dele sætningen op. Gør dine sætninger kortere, når du skriver din blogindlæg. Det vil du få meget mere ud af på dine blogs. Tip nummer 3. Pas på med at gøre dit sprog for nørdet og for indviklet og for komplekst. Det er jo faktisk lidt sådan, at når man rammer et blogindlæg, og man sidder og læser enten på sin telefon, eller man sidder og læser på en computer, at man ikke rigtig har lyst til at skal sidde og stave sig igennem, og det gør ikke noget, at man måske føler sig lidt klogere end gennemsnittet, fordi man sagtens ved, hvad det her det går ud på. Så jo lettere læseligt dit sprog det er, jo større er chancen for, at folk de bliver hængende og rent faktisk læser det færdigt. Man kan næsten sige det sådan, at hvis du kan skrive en tekst som en 7. klasse vil kunne læse uden problemer fra folkeskolen, en 7. klasse folkeskole, så er du ved at være i mål. Det kan være, at du sidder og tænker, jamen mine produkter er særlig komplekse og kan en masse ting, og mit hudcreme er super smart, eller mine bukser har noget stretch, der gør, at inde i det her stretch, der er nogle fiber, der gør en masse ting, og så kan det gøre sådan, at man ikke skal stryge, og der er noget fiber, der kan noget, et eller andet, whatever. Meget smarte, meget komplekse ord, og man kan sikkert finde på nogle helt vanvittige termer og begynde at hælde fremmedord ned over sin blogindlæg og lyde klog.
Formålet er ikke at lyde klog med din blogindlæg. Formålet med din blogindlæg, det er at få læseren til at blive på dit blogindlæg og læse det færdigt. Jo lettere læseligt dit blogindlæg det er, jo større er chancen for, at folk de rent faktisk bliver hængende. Det er ikke fedt, hvis man sidder og læser et blogindlæg om et eller andet, og der er blevet brugt nogle gange kan man jo godt sige, men der er nogle termer, man bliver nødt til at bruge, fordi det hedder i den branche her. Fint, så kommer en lille kort forklaring bagefter. Når jeg skriver sådan, så mener jeg det her. Når vi bruger det her ord her, så er det fordi sådan og sådan. Så bliver folk hængende og siger, okay, det vidste jeg også godt, så kan man godt føle sådan, det vidste jeg godt, så man bliver klar ved lidt prøven, og vidste man det ikke, så får man det at vide, og chancen for, at man så bliver hængende på blogindlægget, er altså større. Så sørg for at lave din blogindlæg let læselig, lad være med at skrive til professoren. Tip nummer 4. Brug overgangsord til at binde din blogindlæg, dit blogindlæg sammen i de forskellige afsnit. Og hvad er det så et overgangsord der? Jo, overgangsord, det er jo sådan noget, fordi at i modsætning til, og derfor, alle de her ting, der binder tingene sammen ned over dit afsnit. Jeg skal nok lægge, jeg har faktisk fundet et rigtig, rigtig fint blogindlæg om overgangsord. Jeg skal nok lægge linket hernede under. Men brugen af de overgangsord er med til at sikre, at der bliver flow i dit blogindlæg. At det ligesom hænger bedre sammen, at det bliver nemmere at læse. Så det er altså ret vigtigt, at du får det her skrevet ind i dit blogindlæg. Overgangsord er med til at holde folk længere på dit blogindlæg. Tjek linket hernede under. Tip nummer 5. Varier dit sprog. Der er ikke noget værre, end man kommer ind, og man læser et blogindlæg, hvor og er nævnt 17 gange. Og derfor, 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 og derfor. Det er rigtig ærgerligt. Sørg for at variere dit sprog. Se om du kan bruge nogle andre måder at skrive det på. Måske lige skrive det igennem en gang ekstra eller to og fjerne lidt. Måske lave et henførende stedord, hvis det er, at du for eksempel skriver noget om kaffekopper, så i stedet for at skrive kaffekop 17 gange, skriv den, eller koppen, eller hvad det nu kan være. Du lige laver lidt om på tingene, sådan at det er et lidt mere flydende sprog, du skriver i. Det er ret afgørende, det varierede sprog. Det betyder også, at det varierede sprog, det både holder folk længere tid på bloggen, og det er jo det, vi gerne vil have. Men det giver dig også en større chance for at ramme mere ind i det, som folk de rent faktisk søger. Jo mere varieret dit sprog det er, jo flere svar vil du også kunne give, når det er, at du sidder og laver dit blogindlæg på det, som folk de søger på derude. Og det er selvfølgelig også en del af det her varieret sprog. Sørg nu for at stille nogle spørgsmål op, og så komme med forklaring umiddelbart efter. Hvilken kaffekop er særlig god til at holde varmen, kunne være et spørgsmål. Kaffekop til at holde varmen, kunne også være et spørgsmål. Spørgsmål formuleret. Og så kan man skrive, denne her kaffekop er særlig god til at holde varmen, fordi den består af et termolag inde i selve koppen, der gør det muligt for kaffen at holde sig varm længere, og det er jo det, vi alle sammen gerne vil have, eller hvad det nu kan være. Det er måske lidt sødt eksempel med en kaffekop, sådan er det jo. Det er svært at finde på noget. Men det jo altså handler om, det er at stille nogle spørgsmål og få dem besvaret og gøre det varieret ned over dit blogindlæg, så vil der også være en fin chance for, at du bliver smidt op i Google i forbindelse med de her ting. Noget andet, du også kan gøre, det er, når du ligesom kan konkludere på tingene for at lave det lidt varieret, så du skriver for det første, er det sådan her, for det andet, er det sådan her, for det tredje, er det sådan her. Og lav gerne en punktopstilling eller to, hvor du ligesom kommer med fordele eller ulemper eller udbyttet eller det man rent faktisk, de egenskaber det faktisk har, det som du skriver om, ligesom få det punktopstillet. Den her punktopstilling er også med til både at gøre det mere overskueligt for brugeren, der kommer ind og ligesom skal læse dit blogindlæg igennem, og det giver også en større chance for igen at blive ranket på Google, fordi du bruger et varieret sprog og ligesom bruger de facetter, som sproget nogle gange giver dig mulighed for at gøre. Så det var faktisk de 5 tip, som jeg vil komme med her i dag, og følger du dem, så kommer du rigtig langt med din blogindlæg. Hvis du sidder og har nogle spørgsmål til noget af det her, så er du selvfølgelig hjertelig velkommen til lige at droppe det i en kommentar hernede under, og skulle du synes, at videoen her var god, så vil jeg blive super glad, hvis du lige vil stikke videoen et like, tryk på abonner, måske lige tryk på klokken, så vil du nemlig også få en besked næste gang, der er en udsendelse her fra The Morning Show. Tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en helt fantastisk dag, og glæder mig rigtig meget til, at vi ses igen i fremtiden. Ha' det godt så længe. Hej!